Velkommen til dokumentaren, som der går bag om bootcampen de tidlige år. Mit navn det er Brian Bang, og jeg er instruktør på en spillefilm, som der får premiere her i 2014 ved navn For min brors skyld. Det, som vi skal se her med et kort øjeblik, det er tre skuespillere, som der er på bootcamp inden deres sidste optagelser til denne her produktion For min brors skyld. Hovedparten af produktionen har allerede fundet sted i sommeren 2012, men nu står vi over for de aller sidste optagelser. Selve formålet med bootcampen det er at få skuespillerne til at præstere og spille så godt og stærkt som det overhovedet er muligt, når vi så kommer frem til de aller sidste optagelser. Skuespillerne er ikke bekendt med, hvad der vil komme til at ske undervejs gennem det her lille døgn, som de er i gang med deres karakterer. Det eneste, de har kendskab til, det er deres personkarakteristikker, som de har fået tildelt, som er et materiale, hvor i der står en masse forskellige informationer omkring de her karakterer, som de spiller. Samtlige opgaver og udfordringer, som skuespillerne får undervejs, det er ting og episoder, som skuespillerne vil kunne genkende fra manuskriptet. I det her tilfælde vil det dog være lavet på en lidt anden måde. Afslutningsvis kan jeg sige, at det var en sand fornøjelse at arbejde sammen med de her tre skuespillere. De forstår og formår at spille de her karakterer lige præcis, som jeg har tænkt mig, og jeg glæder mig virkelig meget til de her optagelser, som vi vil lave her i august måned 2013. Og så ikke mindst det endelige resultat, som vi gerne skulle kunne vise frem i 2014. Kan du ringe fra den? Jeg kan ikke. Nej, men har du ikke opladet den? Da du... Nej, opladet den. Du skulle have opladet den med. Jeg lader den frem. Du skulle bare lægge ned i min taske. Jeg har ikke noget stikkontakt herude. Jamen, så må du køre op til... Jeg sagde til dig, at vi skulle være ude i en skov, hvor det er primitive omgivelser ja. Osv. Og så er det klart, at der ikke er nogen stikkontakter. Jamen, så... Vi er simpelthen nødt til at ringe til din mor, altså. Jamen, det kan jo ligesom ikke lade sig gøre, vel? Prøv at sende lidt røgsignal, altså. Det er det eneste mulige, det er. Ja, jamen, hvad fanden skal jeg gøre? Hvad vil du have, jeg skal gøre? Så må du køre op for et eller andet sted, hvor der er en telefon, så kan du ringe derfra. Han har det sgu da fint, ellers havde hun sgu nok komme herud, hun ved, hvor vi er. Ja, for søren da. Hej. Hvad er der lige, der kunne være hyggeligt? Det er helt uprøvet. Vi må... Du skal altid spille kongespil. Nej, jeg skal kraftigt spille kongespil. Du siger, at vi havde hele området for os selv. Aske! Jeg vil godt have, at du kommer sådan en lille bit smule tættere på. Nå, så spiser vi, når jeg kommer tilbage. Hallo. Jeg går lige en tur, så spiser vi, når jeg kommer tilbage. Jeg skal lige... Bare lige ud og kigge lidt. Jeg kommer om lidt. Hej. Ja. Nå? Ja. Vi står lige og laver lidt bål her. Ja, det kan jeg se. Vi er på ferie, eller? Ja. Vi havde sådan lidt lyst til at lige komme lidt ud i skoven. Nå. Så I er bare her, eller? Ja, altså lige nu i hvert fald. Så må vi se, hvor lang tid vi er her. Ja. Så vi nok noget tid, vi er her. Nå, okay. Altså bare fordi vi ligger lige heroppe jo. Ja. Vi har så området deroppe. Ja. Ja. Vi håber ikke, vi kommer til at genere for meget. Nej, det... Ellers må I lige komme ned og sige til, hvis det er... Ja. Om det. Det går jo nok, hvis har I høj musik eller sådan noget. Nej. Vi er ude i naturen, vi skal ude i naturen. Så... Det er jo det. Det er jo det. Nej, det har vi ikke. Ja. Det er sådan noget, I lige har fundet ud af, eller sådan lige ved en tur. Ja. Hvad med jer? Skal I være her længe, eller? Nej, vi skal være her et par dage nu. Ja. Ja. Vi tog lige en tur med ungerne. Det vil så sige, at den ene han er syg, så han er derhjemme hos sin, hos sin farmor. Så, ja. Så det var bare os, og så knækken der. Ja. Men det er da også hyggeligt.
Så, men, men altså, som sagt, så har vi jo det der op. Der opholder vi os, så vi kommer heller ikke ned og begynder at... Ja, jeg skal bare lige ud og kigge. Ja, jamen, det er også helt okay. I er velkommen. Det er velkommen i hvert fald. Det er helt sikkert. Jo, ja, tak. Okay. Men ja, det kan være, at vi løber ind hinanden. Det kan sagtens være. Nu er der ikke så langt. Vi skal sætte gang i vores bål her. Hvad skal I have at spise? Det har vi ikke rigtig besluttet endnu. Nå, det har I ikke. Nej. Nå. Nej. I har noget at vælge imellem måske? Eller? Ja, vi har taget lidt at være med, ikke? Så må vi se. Ja, må vi se, hvad det bliver til. Vi skal lige have fundet ordentligt brændende også. Sådan lidt. Jamen, der er et masse. Ja, så altså, vi er i fuld gang med at få samlet sammen. Og... Ja. Jamen, hygge jer med det. Jo, tak. Og i lige måde. Tak. Du må spørge igen i går. Har du nogen? Hej. Ja, jeg er ked af at forstyrre jer igen. Nej, det gør ingenting. Men vi kan simpelthen ikke, vi har fundet brænde der, hvor det simpelthen ikke godt kan fungere og sådan lidt noget sådan her. Okay. Så... Ej, hvor træls. Ja. Det er jo meget vindigt der. Jamen altså, vi må... Ja. Vi har ikke rigtig noget, men sådan er det jo bare. Det er jo lidt uheldigt. Det vil sige, at vi slet ikke kan få noget at spise her. Nej, men altså... Der er ikke noget brød og sådan noget. Vi har lidt kiks, men det er jo sådan lidt en del. Ved du hvad? Sådan er det sgu i naturen. Så må man tage det, der er. Nej, altså, vi er jo fire mennesker. Det er rigeligt. Det er rigeligt. Nej, det kan vi ikke. Jo, I kommer og spiser. Ej, er I nu sikker på det? Altså. Det er bare, man har... Helt sikkert, I kommer op og spiser med. Der er masser af mad, så... Hvis I virkelig mener det, så vil vi gerne. Altså, det mener vi. Har I slet ikke noget? Altså, vi har nogle kiks med. Og sådan lidt, men vi kan jo ikke rigtig få lavet noget, fordi vi kan ikke få tændt. Vi har masser af mad, så I kommer op og spiser. Det kunne bare være hyggeligt. Okay. Mm? Jamen, det vil vi så gerne. Vi har ikke noget... Jeg håber, vi finder ud af det. Vi har ikke noget at drikke. Okay, det gør vi. Har I ikke noget med at drikke? Nej, vi har lidt vand. Men det er ligesom det. I har vand? Ja. Nede fra bækken, eller noget, I har med? Ja, noget, vi har med. Ja, men vi finder ud af det. Ingen problemer. Og kommer op og spiser med. Okay. Mm? Jamen, det siger jeg lige til de andre. Mm? Så skal I her. Jamen, det bliver da hyggeligt. Ja. Det er okay, er det ikke? Jamen, så fik du da lige... Det var det, jeg sagde lige før, ikke? Og ved dem rendene her hele tiden, så er det ikke det ene, så er det ikke det andet. Jamen, kan vi ikke lige spise mad? Jamen, altså... Kan vi ikke låne en kop sukker? Har I noget ikke kaffe? Jeg kommer ud i naturen, og så ikke jeg kan lave mad. Hej, hej. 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 Tak for jeres invitation. Jamen, selvfølgelig da. Ellers er den også for kort. Ja. Jeg kan desværre ikke byde. Nej, jeg har lige taget hul på den sidste. Ja, jeg får ikke heller ikke, så det er fint. Ja, det er helt fint. Det er helt okay. Det er også bare lunken, så. Ja, det er jo også dejligt varmt, så der er sgu ikke så meget til, før det bliver. Vi passer lige på teltet, ikke, drenge? Ja. Ikke smadre vinduerne. Nej, så det er meget rart at have lidt at lave, i hvert fald. Hvad med jer? Jeg har lige sagt et job op. Okay. Jeg arbejder i en skobutik. Ja, det er også dejligt. Jeg har arbejdet i en herrebutik engang. Okay. Ja, det var meget sjovt. Ja. En herrebutik? En herrebutik, ja. Det er så mange år siden, men det var meget sjovt. Ja, det kunne jeg forestille mig. Ja. Det var sådan noget, altså, hvor vi lagde tøj op og sådan lidt, ikke? Så skulle man ligesom tage mål ind og sådan lidt. Det var faktisk det. Det kan vi lade hinanden at kende i. Var det det? Det var inde og prøve noget. Jeg var inde og prøve noget tøj. Nej. Romantisk. Ja. Og så er I her på camping nu, ej. Ja. Ja. Det er tilfældet, at vi spiller nogle gange. Mm. Så det er dejligt. Hvem er jer?
Kan I godt lige spille bold? Ja. Ja. I må også gerne spille bold her. Men det bliver ikke lige over teltet. Nej. Så find et sted, hvor I ikke kan ramme noget. Ikke også? Yes. Abort. Okay. Er det ikke nogen af jer, der har en mobiltelefon med? Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Nej. Så hvad tænkte du på? Nå, det var bare fordi, jeg havde... Det er fordi, vores lille søn, han er syg nemlig. Nå, ja. Som Annemette. Altså, jeg lige kan få en update her. Ja, og Annemette, hun har glemt at lade min op til, at vi skulle sidde her. Så jeg tænkte bare, hvis I havde... Så kunne hun lige ringe, så var hun lige kunne have lånt bare lige et øjeblik. Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Lige ringe hjem og høre, hvordan det gik, men det, det går jo nok. Ja. Ja, vi har sagt fra starten, at vi skulle ikke have mobiltelefoner med. Vi skulle ud i naturen, og der var ikke nogen... Og lighter. Ja, og ja. Det gør vi heller ikke normalt. Nej, men nu er det lige for ja, det bedste. Ja, det er selvfølgelig en nødvendig. Så vil jeg gerne lige høre, hvordan det går med. Ja, men, må jeg også min bouillabaisse herhen? Den er færdig. Det er super, han ligger syg derhjemme. Jeg tænkte på, skal vi bede en forbøn? En forbøn? Ja, det plejer vi sådan at gøre derhjemme. Hvem beder til? Jamen, vi beder til vor herre. Til altså, vor herre? Ja, med godt mad og sådan noget. Så har vi altid gør derhjemme. Altså, det ved jeg ikke, om I gør. Så må vi tage... Det, nej, det... Nej, vi plejer... Vi tager bare... Det er jo ikke det er os selv, der har lavet det. Det er jo ikke noget med vor herre at gøre. Det var også bare for sjovt. Nå, det kunne da godt være, at du var muslim. Åh, nej. Jeg skulle bare lige joke lidt. Har du også brugt mig der? Måske er ikke så stor, så jeg vil have det tunge ud. Er det nok? Eller så må I bare låne den der... For den jamen, skål der, da. Eller... Skål. Tak for en gang for invitationen. Og god mad. Ja. Jeg tror, det er den her med igen. Har du været her før? Men jeg har en mand, der skulle kigge på en tusind på en tvivl. Kan du ikke sammen med at spise med? Eller? Det er jeg ikke så glad for. Det går du over til, men det gør jeg. Det gør jeg. Det er ikke bare det, at dag, min ven. Ja, det kunne jeg sige mig selv. Jeg vil da råde jer til at finde et andet sted at ligge. Nu kan jeg se, hvad det er for nogen, der bor her. Men altså, jeg tror i hvert fald, vi bliver for natten i hvert fald. Ja. Så må vi tage den derfra. Åh, men kunne I ikke... Han er ikke... Han lignede jo en, der var slået ud fra den psykiatriske. Mor, giv mig lige noget med mad. Hvad sagde du? Jeg sagde, vil du give mig pakke noget med mad? Er det sådan, vi siger? Hvad hedder det så? Må jeg vælge noget med mad? Så må du gerne. Så har jeg jo ikke naturen, så... Tak. Det er der sgu ikke. Så må man gerne sige, når man er ude i naturen, så må man gerne sige alt muligt... Så man ikke siger det hjemme. Så skal man bare gå ud i naturen, det må man gerne. Eller hvad? Det er ham, der er manden, vi talte om. Det er ikke ham, der er flygtet fra et psykiatrisk hospital. Ham, ja. Ja. Jo, det kan du bilde mig ind. Altså, der var jo en, der flygtede her for ganske kort tid siden.
Jeg tror, han var lidt farlig, det kan godt være, at man altså, skulle være lidt på afforgivende overfor ham. Altså. Okay. Ja, det er så skal vi nok ikke invitere ham til at spise med. Nej. Det ved jeg ikke. Lasse, skal jeg ikke smage over din øl? Du kan da spørge. Smage en tår din øl? Nej, det må du ikke. Det er min øl. Du er heller ikke gammel nok, er du det? Bare for sjov. Det ved jeg da godt. Jeg skulle også lige til at sige noget af det her. Jeg sad også lige og var lidt overrasket. Jeg skulle lige se, hvad han mener. Der var vi lige ved at skulle bede en bøn mere. Ja. Ja. Hvor gammel er du? Jeg skulle. 14. Altså. Og så har du ikke engang drukket endnu? Nej, vi har sådan, at de må gerne smage, men det er lige omkring deres konfirmationsalder, så er det okay. Ja. Men heller ikke før. Altså, mine drenge, de kommer ikke til, at drikke, når de bliver 18. Nej, så må de godt begynde at smage. Ja. Ja. Og det har vi en klar holdning til, ikke? Jo, jo. Men det er jo svært ligesom at holde dem fra dem, måske. Så de er sammen med kammerater med, sådan lidt. Og det er også det, vi har sagt omkring, når de bliver konfirmeret, så de... Der er sgu mange måder, man kan... Fordi... Nå, skal vi sige velbekomme, så? Ja, men tak for noget. Ja. Skal jeg ikke lige tænde med at rulle bordet her? Nej. Jo. Kan du bare lige hente ølene? Der står han på bordet til os, uden din far ser det. Nej, han er mega sur, når han opdager det. Bare til os. Nu går han. Så skal vi bare tage dem til os. Han opdager det. Det er han jo. Ja, nej. Vi giver dem til os. Du kan ikke bare selv tage dem. Du, kan du ikke lige gøre det, altså? Der er ingen grund til, at jeg skal gøre det. Jeg lige skal gå. Kom nu. Kan du ikke lige bare lige hurtigt gøre det for os? Nå, han er jo lige gået, så der kan ske noget, ikke lige skulle gøre det, hvis I siger, at der ikke kan ske noget. Hvorfor er der så mange for at gøre det? Kom nu. Så ikke bare gøre det? Så er der ikke, eller? Nej. Din far ser du ikke, og din mor ind i teltet. Kan du ikke bare lige hurtigt? Kom nu, vask. Fint. Så bare omvask ud og bagefter. Hvad laver du? Det smager. Hvorfor går jeg med? Far. Jo. Hvad er det dig? For jeg går ikke. Hvor er I drikker? Hvor har I fået de øl fra? Hvor meget henter den du? Hvor er henne? Han vil bruge. Den vil bruge jeg. Min øl. Du har ikke været hen og tage min øl, som I står og drikker? Har I drukket den? Ja. Og hvor gammel er du? Jeg er 13. Og hvor gammel er du? 14. 13 og 14. Er I lukket ham til det? Ja. Hvad? Ja. Det er godt god tid. Ja, det er meget muligt. Men det får I kraftedme ikke lov til. Du vil ikke tage benbøn for dem her i stedet for. Nej, hvad er der sket? Hvad er sket? De kan jo spørge mad. Hvad har I lavet? Hvad har I lavet? Smagte bare lidt øl. Smagte øl? Hvor? Hvorfra? Hen på bordet. Fra bordet? Fortæl det nu, som er. I havde lukket aske til at hente øl, som I kunne stå og drikke om bag ved huset. Er det rigtigt? Ja. Hvorfor har I gjort det? Vi vil bare gerne have lidt. Have lidt? Men det ved I jo godt, vi har talt om, at I ved jo godt, at I ikke må drikke før I bliver konfirmeret. Og så gør I det alligevel. Ikke? Det er jo ikke helt okay. Og I fik ordentligt købt svaret nej dernede, da I sad der, ikke? Ja. Og så lukker I aske til at gøre det. Det er jo heller ikke okay. Nej, måske bare skulle tage jeres snotunger og så skride herfra, ikke? Er vi undskylder? Ja, det er godt med jer. Hyggelig klæde, din lille vellergravet søn står og drikker øl med sådan en par snotvalpe. Vi skal godt lige have taget de øl med, Lasse. De øl er til mig! Det er mine!
så skal man ikke tage øl med på en ferie, fordi man er bange for, at sin lille snotunge skal tage dem fra en og drikke dem. Hvad fanden er det for noget? Jeg skal han ved ikke bedre. Det tror jeg helvede med den opdragelse, du giver ham. Annemette? Kommer din ven? Jeg skal lige blive derinde, ikke også? Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad kan jeg gøre for dig? For helvede, løb! Skrid! Han går ned til naboen. Nej, det er ikke det sjovt. Den kommer herind. Så er vores lille dreng bange. Det gør da, der sker ikke noget. Han er... Han gør ingenting. Kom her, skal min skat. Kom ud igen. Hvis han er tryk, syder jeg ham helt væk. Han aldrig nogensinde kommer igen. Det her, det skal vi simpelthen ikke udsætte fra. Ik? Er du okay, skat? Nå, han kan bare igen, så han kan. Fastlavnstøj. Han har sikkert været til den udendørs teater eller noget, ikke? Ja. Okay. Skal vi hygge os igen så? Ja. En lille mus. Skal vi bryde sammen? Er det, vi gør? Mm. Vi sætter os ind til far. Mm. Ja. Skal ikke være bange, vel? Mm. Nej. Jeg er bare en dum mand, der bare klæder sig ud. Ikke også? Ja. Prøv at stille min ryg. Det er bare stille der. Gør det. Okay. Andreas. Prøv at stille min ryg. Det her. Hvad? Det er sgu da ikke min hende.
efter at se det. Jeg ved, at det er, at du skal... Jeg prøver! Vi er stående. Kan ikke stå og krave? Tudefis. Stå stille. Kan du lære at lade være med snæder til de voksne, du kan? Slip mig fri. Nu får du godt af at stå lidt her, da. Jeg siger det. Jeg kan ikke være fri. Jeg kommer ikke hjem mere. Jeg bliver stående her. Hele natten lang. Der sker ikke noget, hvis du bare skal lille. Alle de farlige mænd herude. Du kan ikke prøve at komme ud, du skal, når jeg siger det. Jeg kan ikke. Du kan ikke stå og hygge dig her hele natten. Da. Ja, vent til din mor og far finder mig. Jeg vil hjem. Ja, nu kommer vi. Det bliver en god lang nat. Åh, det går ondt. Bare grin af mig, så god. Læb mig fri. Vi ses, jeg skal, ikke? Fortæl mig et eller andet. Jeg stoler ikke en skid på jer to knægte. Hvorfor gør jeg ikke? Tig stille. Og hvorfor gør jeg ikke det? Hold nu kæft! Det kan du ikke. Prøv nu, ja. De har ikke noget med det at gøre, okay? Hvor er det fra? Fortæl mig noget. En af jer, fortæl mig noget. Nu. Kan nu! Vi da ikke. Nu! Nu! Hold kæft! Fortæl mig noget nu. I ved noget. Hvad har I fået ham til? Hvad har I lukket ham til? Kom nu! Hvad har I lukket ham til? Hold kæft med det, Pat! Kom med det! Det er ham, den mørke mand. Luk røven med din mørke mand. Er det en mørke mand? Eller er det bare jer? Det
Det er hvad? Kom. Det er nok hvad? Bare... Det er nok bare jer. Okay. Hvad er det så? Hvad har I så gjort? Vi har ikke gjort noget. Annemette, kom her. Hvad har I gjort? Hvad har I fået ham til? Hvad har I lukket ham til? Så må I sige hvor, det, dreng. Hvor er Aske henne? Du får lige nok i 3 sekunder til at fortælle mig, hvad der er sket. Kom så. Det ved I noget. Selvfølgelig ved I noget. Vi står og siger, vi ikke ved noget, så ved vi ikke. Hold nu kæft! Jeg skal ikke sige, hold kæft til mig. Skal ikke sige, hold kæft til dig? Ved du hvad? Du skal jeg fortælle dig en ting. Du skal ikke gøre på en, der er mindre, når der er noget som helst, vel? Han er ikke skide mindre end mig, han er bare dummere. Nu fortæller du mig, han er der yngre end dig, så han skulle da mindre end dig, ikke? Hold nu kæft, så. Du skal ikke hold kæft. Jeg kan ikke for så. Du skal lukke røven, og skal du fortælle mig, hvad der er sket, for du ved det udmærket godt. Ved du hvad, jeg klapper dig en, hvis du ikke fortæller mig, hvad der er sket. Kan vi ikke bare sige det? Selvfølgelig kan I sige det. Sige det, men det er sådan, I ved, hvad jeg skal. Hvis I ved noget, så må I sige det nu. Så kom. Hvad har I gjort? Kom nu bare, fætter. Aske! Hold nu kæft, det var mig, der fandt ud af, hvor han var, ikke? Eller hvem der var, der havde gjort noget. Har I bundet ham til et træ? Hvad er det, I har gjort? Bare for sjovt, vi vil jo komme efter ham lige om lidt. Vi vil bare skræmme ham. Skræm ham. Han kan ikke Aske! Selv... Han kan ikke selv slå det. Har I bundet min lille dreng til det her ræb? Er det det, I har? Hvad er I gang i? Min lille dreng! Undskyldig, Aske! Jeg har eddermame at finde ham, det kan jeg godt fortælle jer. Vi går ud og leder efter ham nu. Okay? Vi skal nok finde ham. Har I bundet ham til det træ der? Kan du eddermame at bande på, ikke? Ja, vi havde jo tænkt os at tage ud efter ham lige nu. Men han kan ikke selv komme fri. Vi bandt ham helt fast. Hvem har så taget ham? Hvad skal du det til for? Ja, det er fordi han skal stå og... Fordi han skal stå, og hvem skal stå og hvad? Ja, fordi du skal stå og hive i os. Nå, og hvorfor gjorde I det? Ja, hvorfor? Det ved jeg ikke. Nej, det skal jeg nok fortælle jer, fordi jeg er så snot dumme begge to. Ja, jeg ved ikke, hvad der er gået galt i din opdragelse, men du skal i hvert fald ikke stå og gøre det. Er der gået et eller andet helt fuldstændig galt i jeres? Nej. En ting er sikkert, I skal bare få min Aske hjem igen, okay? Ja, og det er nu. Vi går ud og leder os sammen nu. Aske! Aske! Valdemar, kom, vi går ned. Du sidder bare på din flade og drikker øl. Hold nu kæft og find din søn. Se, lige præcis nu kan vi godt have brugt den telefon. Jamen, du kunne bare have lavet den op nu. Det er sådan aldrig kommet tilbage igen. Det klunkeri, han kommer jo igen.
Lasse? Lasse? Prøv lige at komme her. Se mig. Ja, hvad er der inde? Nej, en tegning fra da han var barn. Jeg har jeres søn. Mød mig i skoven. Klokken 01. Hvor du skal melde dig selv til politiet. Jeg ved, hvad du gør ved din søn. For det gjorde det samme med mig. Hvad betyder det? Det er sgu da ikke. Ja, det kan jo hyggeligt være. Pim. Du gør det samme med mig. Jeg ved, hvad du gør ved din søn, når du gør det samme med mig. Hvad betyder det? Det ved jeg ikke. Han er jo syg, ham der skrev det der. Jeg ved ikke, hvad det... Hvad betyder det der? Jamen, det ved jeg sgu da ikke. Hvem har han skrevet det til? Hvad du gør ved din søn, for du gjorde det samme med mig. Lasse, hvad er det her for noget? Hvor helvede skulle I vide det fra? Lad nu være. Klokken 1, hvor du skal melde dig selv til politiet. Klokken 1. Har du noget med det der at gøre? Nej, det er ikke noget, jeg kan have noget til. Skal du? Jeg kan ikke lukke mig på den måde der. Hvad betyder det der så? Men hvor mange gange skal jeg fortælle dig, så du forstår det? Jeg ved ikke, hvad du gør ved din søn, for du gjorde det samme med mig. Jeg ved ikke, hvem det er. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Jeg ved ikke, hvad det drejer sig om. Hold nu kæft! Du kan ikke gøre noget før klokken 1. Du kan ikke gøre noget før klokken 1. Du tænker på det øl. Du kan ikke gøre noget før klokken 1. Du tænker på øl. Luk røven. Jeg er nødt til at sætte mig ned og tænke over, hvad jeg skal gøre, indtil klokken er 1. Hvis du vil rende rundt med lommelygt og lede eller lege tage fat, så vær sgu. Havde du bare haft din... Du tager en mobiltelefon med uden strøm. Ikke? Nej. Tænk, hvad vi kunne gøre, hvis vi havde en mobiltelefon. Du giver mig min mobiltelefon med, uden at have ladet den op. Ved du hvad, Lasse? Du giver mig min mobiltelefon med, uden at have ladet den op. Og det eneste, du skal tænke på, det er med mobiltelefonen. Og hvad har du så tænkt dig? At sidde ned og drikke en øl nu? Så tager du bare en lygte, og så går ud og lede. Men du finder ham ikke. Og så bliver jeg væk. Men det gør jeg. Jeg skal nok finde ham, men det bliver ikke før klokken 1. Nu skal jeg lige sidde og samle tankerne, så skal jeg finde ud af, hvad jeg gør. Og du lukker. Sæt dig nu bare ned og sluk den lygte. Er du også bange? Er du også bange? Ja. Nej, jeg er sgu ikke bange. Der er der ham en tøl.
Hvem har så? Det ved jeg. Hvorfor kommer du her? Jeg spacerer bare lidt. Nej, det gør du ikke. Du er her for noget. Fjern den der fra mig. Jeg vil se dig i øjnene. Jeg har ikke din søn. Morning. Jeg har ikke din søn. Morning. Jeg har ikke. Hvor er han inde? Du skræmmer ikke meget, du kommer aldrig til. Hvor er han inde? Hvor er han inde? Jeg steder i skoven. Godt. Fører du mig til ham? Senere. Fører du mig til ham? Senere. Nu? Vi mødes på et senere tidspunkt. Nu? Klokken er 1, og det er nu. Vi mødes lidt senere. Vi mødes nu. Og jeg går med, og du fører mig hen til ham nu. Jeg går lidt i forvejen. Jeg går med. I kan holde lidt i baggrunden. Jeg går med, forvejen. Og jeg går med nu. Venter her, så henter jeg din dreng. Nej. Vi går med. Du bliver her. Hvor er jeg, Ghostbusters? Vi går med dig. Du bliver her, eller nej. Du ser aldrig din dreng igen. Det gør jeg. Ja, jeg går med. Jeg mener, du ser mig aldrig igen. Ja. Ja. Asger! Du bliver her, jeg henter ham til dig. Hvis jeg bliver her. Skat, mor er lige her, okay? Du ved ikke, hvor jeg er henne. Ja, det vil jeg da ikke. Vi kommer nu. Hjælp mig, fri. Du kommer bare og henter ham, når du har lyst. Tak med. Nej. Hvordan er det ham? Nej.
Vi er nødt til at melde det her til politiet, jeg kan godt fortælle dig. Jamen så meld til politiet, men hvad vil du melde? Hvad vil du melde? At vores dreng er blevet bortført. Han er sgu da her. Af en mørklædt mand med hvid maling i ansigtet. Ja, det var bare en syg større. Der skete jo ikke noget. Nej, men det kunne godt have, der sket noget. Lasse, har Hans noget med det her at gøre? Ved Hans mere om det her? Hvad skal Hans vide? Hvad fanden snakker du om? Altså, ved noget om hvad? Om at Aske blev væk i går aftes? Om Hans ved det? Okay. Hvor fanden skulle Hans vide det fra? Det er godt, Lasse. Jeg spørger ham selv. Skulle du noget mærke noget? Det var en anden syg støj, der... Det er jo de der knægte dernede fra. Lasse? Jeg ved, der er noget på færre nu. Jeg skal simpelthen lide noget mere. Hvad handler det her om? Du bliver ved. Hvad handler det her om, Lasse? Man brænder ikke et bevis. Det eneste bevis på, vi har. Hold nu kæft, det var ikke noget bevis! Det var er du dum? Det er dig, der er dum. Et bevis for hvad? Lasse. Et bevis for hvad? Man kaster da ikke et eneste bevis i bålet. Hvad? Bevis for hvad? Det er det, vi kan vise til politiet. Ikke? Har du noget, ikke hørt et ord mere om mere politi? Hvordan kan du hisse dig så op? Jeg gør ikke! Hvordan kan du hisse dig så op? Du bliver ved. Du bliver simpelthen ved. Jeg får nok. Jeg gider ikke at høre mere. Og skal ikke begynde at blande Hans ind i det? Jeg snakker med Hans. Jeg melder det her til politiet. Det gør jeg. Jeg vil simpelthen vide, hvad det her det handler om. Handler om? Vores lille dreng, han er blevet bortført i går. Han sidder der. Ja, tak. Jeg var også meget heldig, at vi fik ham tilbage igen. Han kunne lige så godt være ved væk for altid, ikke? Nej. Og vi har et eneste bevis. Det er ikke noget bevis. Det er da ikke noget bevis. Det er et skide brev, der er sat sammen med nogle bogstaver fra et blad. Hvordan kan det være, du hisser det sådan op? Fordi du bliver ved. Du bliver ved med at køre i det. Er det dig, Hans? Hold nu kæft med Hans! Hvorfor er I sammen hele tiden? Hvad går I at lave? Jeg vil vide det. Lasse? Det rager ikke dig. Det rager i hvert fald mig. Det, det er min lille dreng, det her det handler om. Det er ikke noget med Hans og mig at gøre. Lasse, du skal ikke gå fra mig nu. Hvad vil du vide? Jeg vil vide det hele. Hvad? Hvad der er Hans i går at lave? Du skal ikke begynde at blande Hans ind i det her. Du skal ikke begynde at blande Hans ind i det her! Du skal ikke! Nu gider jeg ikke at høre mere fra det. Nu gider jeg ikke at høre mere fra det der. Slap af. Okay. Slap af. Jeg kan behandle det her om, hvad går du ud på? Hvis du gør min lille dreng for træde. Hold din kæft! Og hvis Hans er den anden her.
Super, godt. Rigtig flot. Prøv lige at se jer. Du får lige en kæmpe krammer. Det var simpelthen så flot. Hvor var den dybden? Jeg ved det godt, og det er derfor, jeg siger til dig. Fuck, hvor var det fint. Ja. Der gør du mig glad. Gør du? Ja, det gør du. Det er flot. Du er rigtig fint. Rigtig flot. Godt. Vi stopper den der. Tak for det. Du må være almindelige mennesker igen. Stadig levende? Ja. Ja, det var godt. Rigtig fint. Godt far. Godt far. Det var min søvn. Du er god nok. Ja. Når alt kommer til alt. Så har du ikke engang taget den grønkål, jeg givet dig? Jamen, den ligger der til næste gang. Ja.